Netto har lavet en reklame med Jim Lyngvild. Den synes jeg lige, vi skal se. Ej, gud, Jim Lyngvild, er det dig? Jeg er bare sådan en stor fan. Tak skal du have. Shopper du undertøj her? Ja. Er det en ironic statement? Eller den trashede stil, der er på vej ind igen? I know. Det er en hadegave. Nej. Det er bare fucking undertøj. God kvalitet, god pris, helt enkelt. Bodyguide fås kun i Netto. Er det sådan en ironic statement, der er nogen, der er fan af Jim Lyngvild? Det er vildt, man sætter sin integritet over styr i sådan en reklame der. Altså, jeg taler selvfølgelig om Netto. Jeg tror, de fleste kunder i Netto vil være glade for en sort skærm og en stemme, der siger, i stedet for at bruge en masse penge på Jim Lyngvild, har vi sat prisen ned på tun. Velbekomme. Næh, du. Her er den reklame, man gerne vil se med Jim Lyngvild. Bodyguide. Hver gang du køber et par underbukser, bliver Jim Lyngvild flået af vilde hunde.